Chelsea tager imod Everton, som i den grad har forstærket sig den her sommer. De har blandt andet Wayne Rooney, som er hjemvendt. Jakob, hvordan tror du, de kan drille Chelsea? Ja, det tror jeg sådan set godt, de kan. Egentlig bedømt ud fra deres første to kamp. 1-0 over Stoke, og så spiller de en ganske udmærket kamp ude mod Manchester City og får point. Spørgsmålet er, om de havde gjort det, hvis de havde spillet 11 mod 11 mod City, der blev reduceret til 10 mand i første halvleg. Klart rødt. Ja, lad os bare sige det. og man havde jo alle havde regnet med, at Chelsea ville uden problemer feje Burnley til side i første runde. Det skete mildest talt ikke, og nu kommer et synligt forstærket Everton-hold. Så omvendt, i sidste sæson havde Chelsea mildest talt ingen problemer med Everton, som de smadrede sammenlagt 8-0. Så jeg er lidt bange for at røre ved et udfald af den her kamp, og har gået efter en special i stedet for Rüdiger til at få kort til odds 4. Han fik 7 kort for Roma i sidste sæson. Nu har han fået gult i begge Chelseas første kamp. Måske er der lige lidt indkøringsvanskeligheder i at stå i defensiven i Premier League lige pludselig. Og Everton har været farlige, så de skal nok få deres muligheder. Det kan godt koste en mad undervejs. Odds 4 på ham. Ja. Jeg har også meget svært ved at blive klog på den her kamp. Altså, Chelsea var også lidt heldig mod Tottenham. Tottenham skulle dumme sig til sidst. Spørgsmålet. At du nænder det. Vi kommer til Liverpool senere. Koeman viste, at han har en gameplan. En defensiv gameplan, som virker. Og er alt godt hos Chelsea? Godt nok efter en sejr over Spurs? Det tror jeg ikke. Altså, engelske og tyske medier flyder over med rygter om, at Conte skal ud, og Thomas Tuchel skal ind, fordi nogen er forelsket der. Den de bruger også meget tid på pressekonferencerne med Conte om at stille om alle mulige andre spørgsmål. Ja. Ja, alt er ikke godt, og hvis Koeman kan lægge en gameplan, der igen går op på samme måde, som den gik mod City, tja, så kan det jo godt være, at de kan stjæle et eller andet med hjem. Jeg kan se et odds på det, jeg har tænkt mig at spille på, et Asian Handicap, plus 1,5 på Everton. Det falder i skrivende stund. Jeg vil helst ikke have den længere ned end de 1,64, som jeg får lige nu. Men jeg synes stadigvæk, der er værdi i det, fordi der er noget i Chelseas motor, som hakker, og vi ved, at Everton har en defensiv gameplan. Det er spændende at se, om Koeman han finder nøglen til at drille Chelsea.